Så skal vi lave vores kantperspektiv, og vi starter med at lave vores horisontlinje. Og det gør vi ved hjælp af en linje gennem to punkter. De to punkter, som også er vores forsvindingspunkter i den tegning her. Så laver vi den forreste kant på vores kasse ved hjælp af samme værktøj. Og jeg vil her igen understrege, at de to blå punkter, som udgør kanten på vores kasse, det er de to blå punkter, der refereres til i opgaven, og ikke de to blå punkter på horisontlinjen. Ved hjælp af linje mellem to punkter, så laver jeg linjerne fra de to forreste hjørner på kassen og ud til vores forsvindingspunkter. På den måde så får jeg de første sider på vores kasse frem. Så ved hjælp af det værktøj, hvor jeg laver en cirkel og definerer radius med en numerisk værdi, der får vi lavet skæring mellem to objekter til at fremkalde og til at lave de to næste punkter. Og så skjuler jeg cirklen, det vi ikke har mere at bruge den til. Højre klik på den og fjern fluebenet ved vis objekt. Så bruger jeg en parallel relation. Sådan. Så har jeg de næste punkter. Ved hjælp af skæring mellem to objekter. Og så laver jeg linje mellem to punkter. Fra de nye punkter og ud til forsvindingspunkterne. Og ved hjælp af de linjer vil jeg så få placeringen af de to sidste punkter i vores tegning. Og de to sidste punkter får jeg frem ved hjælp af værktøjet, der hedder skæring mellem to objekter. Sådan. Så tegner jeg kassen op ved hjælp af det værktøj, der hedder linje mellem to punkter. Og fordelen ved at gøre det, det er, at så kan vi arbejde med hjælpelinjerne og linjerne, som definerer kassen, uafhængigt af hinanden. Altså arbejde med udseendet på dem, for eksempel. Sådan. Og så skjuler vi de hjælpelinjer, som ikke skal bruge mere nu. Højre klikker på dem og fjerner fluebenet ved vis objekt. Og så er vores kantperspektivtegning færdig.